lille skov nær noget vand ligger Sano der som en let glemt land. Den er befolket af mange typer, lige fra sportsdrænet til gamle livsnydere. Ved indskrivningen møder vi straks et lille smil. De spørger om rejsen og om et ekstra vin. De siger også, at man kan cykle på lidt el, men det er vist rygter, skulle jeg fortælle. Parkinson er en sygdom uden løn. Den gør ikke forskel på ens køn, men alle vil på et tidspunkt gå, som om man havde en stram nederdel på. Fysikken skulle være et nøgleord, men for nogle virker det som mord. For benet falder ikke rigtig til ro, selv efter en dag eller to. Sano som os har godt af en kur, nemlig for at vise at vi dur. Må stedet vedblive med at lære os til et liv, der er til at bære. Til Signe vil jeg hellere smile end grine. Hun har den rigtige mine. Hun lytter godt og foreslår noget flot, så resultatet næsten altid bliver godt. Bitten er vores egen solstråle, hendes fløjten kan ingen måle. Hun løser alle problemer på en studs. Det er lidt fræk at kalde hende for pus. Anne-Sophie kan tegne firkanter med sine slanke fingre uden vanter. Selvom man er træt og vil have hvil, så giver man sig gerne for at få et smil. Pernille med de mange muskler, hun en bogstavelig rusker. Så når man ser hende fra siden, er det som at se en selv fra moonlight-tiden. Sano som os har godt af en kur, nemlig for at vise at vi dur. Må stedet vedblive med at lære os til et liv, der er til at bære. Sammen med Mathias viser de os nøje, hvilke bevægelser kroppen skal føje. De giver den godt nok gas, utroligt de kan holde til de mange pas. Vores lærer har alle trænet hårdt, sådan som de smiler og vi andre ligner lort. Det er som om de har et mål, nemlig at vise de har baller af stål.